Er du nervøs? Nej. Bubski, hvordan er det at være tilbage og spille professionel Counter-Strike? Det er en mulighed, jeg har ventet på i lang tid. Jeg har overvejet mine muligheder, siden jeg stoppede i Fragstars, og nu føler jeg endelig, det er det rette, der er kommet. Nu når du er trickspiller, har du gjort dig nogle tanker omkring nogle personlige mål og hvad du gerne vil opnå her på holdet? Ja, helt sikkert. Der er jo ingen, der synes, det er sjovt at være dårlig, så jeg er helt sikkert joinet med holdet med nogle ambitioner om, at vi kan blive et stabilt top 30-hold, hvor det ligesom begynder at være sjovt at spille med, ikke? Altså, hvor man har ligesom en chance for at være med i de her kvalds og online-turneringer, hvor det er sjovt. Og det er det, vi bestræber, eller det er det, jeg personligt går efter med det her lineup. Bubski, officiel sidste mand. Hvorfor? Fordi vi havde brug for en spiller, som kunne tænke selv, som kunne være produktiv selv, kunne arbejde meget for sig selv. Vi manglede en spiller, som kunne spille modsat af Sandra på banerne. Og der følte vi, at Bubba var helt klart vores bedste valgmulighed lige pt. Så vi er rigtig glade for at få Bubba med på holdet. Bubski som teammate, hvordan er det? Jamen, Bubski er mega nice op sammen. Han er super kreativ, og han skaber en anden dynamik til vores default-spil, så det ikke er så låst længere. Hvad med personlig udvikling? Er der noget, du stiler efter? Altså, man prøver altid at blive en bedre teammate, kan man sige. Men jeg føler, at nu skal jeg ikke sidde og rose mig selv for meget, men jeg føler, at jeg har en masse kvaliteter, som jeg kan bidrage med allerede. Så det er bare at bygge oven på dem, synes jeg. Rasmus, i forhold til i spiltype, er der en forskel for dig og Bubber? Og i så fald, hvilken? Altså, man kan helt klart godt mærke, at han har mere erfaring end mig på de mindre ting også. Så han er god til at tage styring, når vi er i gang med at tage kontrol. Og så han er lidt bedre til at snakke, så han er god til at lære fra sig også. Nu har du fået hunden som in-game-leder. Hvordan mærker du den forandring i forhold til det, du har haft før? Altså, nu kom jeg fra en meget løs spillestil, vi havde i Fragstars, som virkede rigtig godt for os. Der kom jeg jo fra Torben, hvor det måske var lidt mere sådan noget, det var ikke mix calls, men vi spillede lidt ligesom på vores individuelle alle sammen. Hvor her vi prøver at bygge lidt sammen som et hold, og hvor vi i fællesskab prøver at bære holdet frem, hvor Dogs er dem, vi stoler på, kan gøre det, ikke? Jamen, han er jo en meget erfaren spiller. Man kan godt mærke, at han har erfaring med sig, og der er sgu nok ikke så mange kills, når han endelig går helt amok. Så med tanke på 40 bombs imod 3 ja, max? Ja, det er vist ikke heller den eneste, der hvordan er det, at han sluger det hele i sådan en kamp? Der? Bliver man glad, eller bliver man sådan lidt... Vi vil også gerne have noget. God stemning på i hvert fald. Ja. Det er altså nemt at holde B med ham. Bubski, en 40 bomb mod 3D Max i en finale. Hvordan bærer man sig af med det? Wow. En hel masse held, tror jeg, og lidt gode teammates, så er vi på vej. Så ikke nogen Echo Frags eller noget? Ingen Echo Frags, kun Impact Frags. Okay, fair nok. Det er den måde, du kigger på. Det gjorde det lidt død altid. Ja, vi tager den igen.